Jamen, vi er kommet lidt sent i gang her, men velkommen til derude. Velkommen til dig, Jens. Tak. Velkommen til dig, Jan. Vi sidder her i en lille flok og skal fortælle om, eller du, Jens, skal fortælle om, hvordan man bliver en grønnere musiker, baseret på dine egne erfaringer, og du kan også fortælle om et projekt, du selv er frontmand på. Mm. Jeg vil ikke sige så meget mere, andet end at du får lov til at tage ordet og gøre os meget klogere. Simpelthen. Og så er man meget, meget velkommen til at skrive ind i chatten her på eventet. Så skal jeg nok videregive spørgsmål, hvis der skulle være noget til dig. Det er godt. Undervejs. Så dejligt at se dig, og velkommen til. Tak. Jamen, før helt, altså jeg startede som CO2-neutral musiker i 2014, hvor jeg bare besluttede for at CO2-neutralisere al transport og al den transport, som min band så også gjorde. Fly, bil og hvad det nu måtte være. Og det skal siges, så længe det ikke er fly, selv fly er forholdsvis billigt, men altså, når det snakker bil, så er det ingen penge, altså. Men det er... Hvad skal man sige, det vil sige, jeg gjorde det på den måde, at jeg regnede ud, hvor mange kilometer jeg har kørt, fra Herning til Berlin, fra Berlin til et eller andet. Og så er der en sådan en calculator på den der hjemmeside, og så skriver man bil, 1500 kilometer, og så hvad man så skal betale. Og det regnskab har jeg så lagt ud på min hjemmeside, så man kan se, hvad for nogle jobs jeg har spillet, og hvad jeg har betalt. Og så til de koncerter, jeg spiller, der opfordrer også folk til at gøre det. At jeg har et lille krogård, der står CO2-neutral. Penge. Og så siger jeg til dem, nu er I jo kørt til den her koncert for at have en dejlig aften, men det er jo måske ikke rimeligt, at det er jeres børn, der skal ligesom bøde for det, så I betaler. Det, vi snakker totalt små penge, ikke? Folk lægger som regel meget mere, ikke? Men det har mere været en anledning for at sige til folk, for nu sidder de, nu har de netop kørt for selv at have en fornøjelig aften. Hvad skal man sige, slogan ligesom, rydde op efter dig selv. Altså, det er det, I siger til jeres egen børn, rydde op til jer selv, rydde op på jeres værelse. Det skal vi også gøre. Så, og det er klart, at det, at jeg CO2-neutraliserer, og mit publikum gør det, er jo en dråbe i havet, men det vil have en anledning til at bevidstgøre folk om det. Og det, som det egentlig har gjort, er også, at det, når man ikke bare siger, men også gør nogle ting, så begynder folk også at reagere på det. Jeg har både været i Godmorgen Danmark og i Politikken og alle mulige aviser, fordi at der er meget stor forskel på at gøre noget. Og det er også det, jeg ligesom prøver at inspirere folk til at sige. Det er fint, de snakker om det, det er fint, de liker på Facebook, men det skal ud og aktiveres, fordi så får folk øje på en. Og så får de folk, som også er interesseret i de ting, også øje på en. Og så har jeg kommet i kontakt med en masse mennesker af den ene grund, at jeg ikke bare snakket om det, men jeg har gjort det her forholdsvis insignifikante lille ting, men folk har fået øje på det, ikke? Så det har ligesom været grunden til det. Jeg er godt klar, at jeg ikke redder verden med det, men nu er det så blevet til, at jeg har fået sammen en femmandsgruppe, blandet med Leif Skov, tidligere leder af Roskilde Festivalen, og en pladselskabsmand og en kommunikationsmand og en bæredygtighedsdame, som hedder CO2-neutral musik. Ideen det er simpelthen at lave en bæredygtig dansk musikbranche over hele gangen, altså over hele paletten, ikke? Og det vil sige, det er publikum, det er spillesteder, det er festivaler, det er booker, det er venuesne selv, hvis det ikke er det samme som spillestederne. Og vi har været mange forskellige steder. Vi har spurgt, vi har snakket med organisationer, musikorganisationer, vi har snakket med festivaler, vi har snakket med musikere om dels, hvad gør I, og dels, hvad er jeres ressourcer, hvad vil I have brug for, hvad er det vigtigste for jer? Og vi har selvfølgelig, når man starter med nye ting, så ændrer man jo selvfølgelig kurs nogle forskellige steder, når man løber ind i noget virkelighed, ikke? Og det, vi sådan set er landet på, det er simpelthen at være en inspirations- og en videnshop for alle de her rigtig mange mennesker, som fornemmer, har lyst til at lave den her omstilling, ikke? Men spillestederne for eksempel, de har jo ikke ansat en bæredygtighedsmand
Det har måske nogle af festivalerne, men det er sgu ikke dem alle sammen. Altså. Og musikerne har jo selvfølgelig slet ikke. Så for at forhindre, at alle de her forskellige tusindvis af mennesker selv skal opfinde den dybe tallerken, har vi tænkt os netop at samle information om, hvad man har gjort i udlandet, og hvad man har, hvad danske festivaler for eksempel gør som en inspiration, for ligesom at forstærke effekten af det. Ikke? Og i England har man lavet en kæmpe metaundersøgelse for hele, blandt andet involverende det der Julie's Bicycle, som vi snakker om ind i salen. Og vil du ikke lige fortælle lidt om det, fordi det var det der... Ja, den her Julie's Bicycle, jamen det er sådan en organisation, som simpelthen handler om at gøre musiklivet bæredygtigt, som handler om at påvirke offentlig transport, så det er nemmere for musikere og samler noget information op og det ene med andet. Og er sådan en slags talerør for den agenda, ikke? Hvor det er kommet fra. Ja, de har lagt noget ud, ikke? Jo, det ligger på jeres hjem, jo. Jo, men de har lagt noget. De har lavet en kæmpe undersøgelse med altså 500 mennesker, der var involveret i det, og det har været en kæmpe ressource ting, hvor man netop, fordi det er vigtigt, at man finder ud af, hvad gør de her ting? Hvad er vigtigt? Det kan godt være, der er nogle ting, som er meget synlige, men det kan være, det ikke hjælper en skid. Eller det vil hjælpe meget lidt, men det er en kæmpe indsats, man gør. Ikke? Så det er også nogle ting, det er også nogle af de her blancher, jeg kan prøve at kigge ned på en, den her for eksempel. Den her, den handler om festival. Engelske festivaler. Det er så uden artistdelen. Og der kan man se, for eksempel, hvis jeg ser til højre, så over det publikums transport, det er 80%, ikke? Ja. Og det vil sige, hvis man går udenom den, altså hvis man ikke får den med, så altså det er virkelig en princip, det er ikke nødvendigvis det, man skal starte, men det er det, man skal sigte hen imod. Ja. Og så kan man sige, hvordan påvirker man et publikum til at opføre sig bæredygtigt? Og der er en festival, som er Shambhala Festivalen i England, som er dem, der har været længst frem. De har gjort det her i 20 år. Ja. Som også inspirerer andre festivaler, hvor man for eksempel gør det, at man siger, at hvis du kommer cyklerne, så er der noget rabat på entrébilletten, eller også får du nogle madbilletter. Og så er nogle festivaler, der har lavet sådan en cykelcafé, hvor dem, der kommer cyklerne, kommer hen, og så får man en gratis kop kaffe, så bliver ens cykel shined op, eller lavet, eller pumpet, og så er der sådan noget hænge ud ting, og det er ligesom det, at det, man chiller ud, og det er et fedt sted at være. Så både er der ligesom der er en community omkring det, ja. Samtidig med, at man sparer nogle penge, fordi man kommer cyklen, ikke? Ja. Hvor stor er Shambhala Festivalen? Det ved jeg faktisk ikke. Altså, det er ikke en af de største, men det er en større festival. Ja. Jeg skal ikke kunne sige, jeg ved ikke præcis, hvor mange det er. Og andre incitamenter, man kan gøre det, for eksempel, hvis man kommer kørende fire mand i en bil, så er det ligesom, så må man godt parkere, hvis man kommer alene, må man ikke parkere, eller også er det pisse dyrt. Men at man hele tiden påvirker publikum på den måde, at dels er det jo ligesom motivationstingen, det at synliggøre det, at fordi der, langt de fleste mennesker tænker ikke rigtigt over det. De ved godt, der er noget, der hedder klima, men de tænker ikke så meget ind i deres egen ting. Men hvis man kører fra Frederikshavn til Roskilde til festivalen, det er sgu en pænt lang tur, altså. Og hvis man kører en mand i en bil og tilbage, og så også pludselig man får brug på festivalen, og det er der så 80.000, der gør, ikke? Måske ikke alle sammen på Frederikshavn, men der er 80.000 publikum, og mange af dem kommer fra udlandet. Der er rigtig mange udlandske gæster i Roskilde, ikke? Så det er ligesom det er en af de ting, man kan påvirke, eller man, som ville være et godt sted at starte. Og en af de ting, som har fik mig til ligesom at starte det her, det er at sige, at musikere, det de har, det er en eksponering. Altså det er ligesom deres største power. Fordi det er fint, at vi tager toget, og at vi planlægger vores turnéer, så vi ikke skal rejse så langt. Men det er stadigvæk kun en mand, der er også en anden branche hernede, som fortæller om, hvad musikeraftrykket er, artistaftrykket er. Ja. Lad os se, hvor den er henne. Nå, det er den samlede.
man kan se her, den her, den her Artist All Vehicle, Vehicle Types, ikke? Ja. Sammen med, hvis man siger, Audience Cars, Camper Vans, så er den jo altså tre gange så stor, ikke? Selvfølgelig hjælper den noget, men det vigtigste ting, det er, at de her folk, de er kommet for at se de her musikere. Det er jo deres, det er nogle folk, de er ikke idoler, men det er nogle af de folk, man ser op til. Det er derfor, man møder op til det. Så hvis de stiller sig op og har en holdning til det her, ja, så batter det sgu noget. Okay, så altså, kan man gøre en forskel. Jamen, det er sgu da klart, altså, fordi ja, det virker meget, altså det her utrolig meget større impact, hvis der står en politiker i jakkesæt og siger, at sådan og sådan gør det, og man ved, at man ikke siger, at det så bliver gjort, og der er en lang proces med at få vedtaget lov og alt det der. Det er også noget, der skal gøres. Men hvis der står en person, som man synes, han er simpelthen super fed og cool, og siger, ja, jamen jeg tager toget, ja, fordi det er det, vi skal. Ja. Og jeg er vegetar, eller hvad det nu kan være. Ja. Og man så også kan få lækker vegetar med til en festival. Ja. Så har man måske 4 dage, hvor man kan påvirke rigtig, rigtig, rigtig mange mennesker. Ja. Både i den måde, man har lavet festivalen, og det tilbud der, og den affaldssortering der, men også, at der står sgu nogen deroppe i spotlight og siger, det er den her vej, jeg skal gå. Ja. Du rejser selv rundt jo og spiller på måske både større og mindre steder. Ja. Og du har den her, du appellerer til, at man bidrager som publikum. Og hvad er det for nogle reaktioner, du møder hos folk derude? Altså, hvordan bliver det taget imod? Jamen, jeg har kun fået, jeg ved ikke, om man kan høre det, du spørger om reaktionen ude på spilsteder, når jeg siger, at jeg har det her CO2-ting. Ja. Altså, jeg har aldrig mødt nogen negative reaktioner. Nej. Men der, når jeg siger, at vi er et CO2-neutralt orkester, så er der altså nogen, der griner lidt. Ja. Ikke håndeligt, men sådan, det var da pudsigt-agtigt. Ja. Ja. Og det er jo positivt på den måde, at jamen, så er jeg jo fat i nogen, som ikke har tænkt så meget over det, hvis de synes, det er underligt i 2019, ja, 20, ja, at man tænker på klima. Ja. Og det er der rigtig mange mennesker, der ikke har gjort. Ja. Men det tit er også dem, som lægger nogle penge på jer, om det var sgu da en meget god idé. Ja. Fordi de ligesom har fået en gave i form af at have vendt nogle ting i hovedet, de måske ikke lige havde tænkt sig, at de skulle vende. Ja. Når de skal ind og høre musik, ikke? Ja. Så det er i virkeligheden det, du opfordrer musikere på et hvert niveau, i enhver sammenhæng, til at bringe budskabet videre? Men behøver ikke, altså nu i forhold til den der gruppe, vi har lavet, og hvordan vi har tænkt os at lave den her inspirationsvidenshop, ja, så er det klart, at det er en af de ting, at man vil sige, at der I stiller jer op og siger, men folk er jo meget forskellige, og der er folk, der er lidt introverte, og nogle folk kan opfatte det som en showstopper, og jeg, det er ikke altid, de lige synes, at jeg heller synes, at jeg har lyst til det, men jeg gør det, som man alligevel tale om det. Så man altså hver fugl piper med sit næb, men det at man ligesom, der er jo mange måder at signalere det på. Man behøver ikke at stille sig op og sige det. Man kan have nogle pamfletter liggende, man kan bare have på sin plakat, kan man skrive, jamen, vi neutraliserer vores CO2-ting, eller hvad man nu, eller på hjemmesiden bare skrive, vi gør de her ting, fordi vi synes, det er vigtigt. Der er rigtig mange små ting, hvor man gør det, og hvis, det ligesom, hvis folk hele tiden løber ind i det, at når det er der åbenbart rigtig mange mennesker, som synes, det er vigtigt, ja, så får man flyttet, nogle ting. Jeg blev bare mærke i noget før, det er ikke så meget et spørgsmål, men mere en kommentar, det der du siger, at nu har vi folk på den her festival. Det er faktisk også et virkelig godt vindue til at påvirke alle de her folk, der er samlet her. Så hvis musikerne eller kunstnerne er med til at tage det ansvar, så er det altså faktisk en gylden mulighed for ligesom at prøve at påvirke sådan en stor masse. Lad os sige en festival, hvor der er 80.000 mennesker. Jamen, du snakker om påvirkning af mennesker til en festival. Jamen, jeg kan næsten ikke komme i tanke om noget bedre. Altså, eller i virkeligheden om nogen branche, som har bedre muligheder for det. Altså, det skulle være folk, som optræder. Nu er de færreste af os, der jævnligt optræder på fjernsynet, og der er ikke så meget live musik på fjernsynet. Så det er vel i virkeligheden den branche, som har den største adgang til det største publikum løbende. Nu kunne man jo til sammenligning se, hvad Signe Linde ligesom kunne sætte i gang og stille sig op. Ikke? Altså, hvis man kunne forestille sig, at der var nogle af de helt store musikere, som greb chancen på et eller andet show. Eller? Det er jo, har vi rigtig, rigtig meget lyst til. Ja, altså, det er også en plan, men vi skal bare, vi har været i gang med at
og ligesom at gå officielt omkring det her, lige før covid, corona kommer og nakker det hele. Ikke? Så vi skal selvfølgelig være officielt først, og vi skal også have vores strukturen på plads, men det, og historien om præcis, hvad det er, vi har tænkt os at gøre. Ikke? Ja. Men det er klart, at få nogle, at få Lucas Graham til at sige nogle ting på en scene, eller de platformer, ville være fuldstændig fantastisk. Ja. Vil du ikke sætte lidt flere ord på jeres projekt der? Altså... Jo, altså, vi har jo mødtes med blandt andet Northside Tinderbox, omkring det her, fordi vi ved, at de havde de er ret langt fremme omkring bæredygtighed på deres festivaler. Og de var meget interesserede i at arbejde sammen, også i forhold til data, og som de har brugt rigtig meget tid. Og det koster dem penge. Det koster dem big money. Det koster big money at sige, at vi sælger ikke vand på flasker. Det er lige et par 100.000 eller sådan noget. Men de synes jo også, altså, det er ikke kun for vores blå øjne skyld, de er klar over, at det her er et meget vigtigt forretningsparameter. Ikke? Så hvis der kommer de unge mennesker, og man er lidt sloppy omkring genbrug og energi og plastik og et eller andet, så er der en vis procentdel af dem, der siger, det gider vi ikke. Vi smutter over til en anden festival, som er mere vores vibe. Ikke? Så de prøver at være så langt fremme som overhovedet muligt. Og det, at man kan få de her festivaler til at tage den her agenda til sig og sige, både i forhold til, at det er en vigtig ting, sådan rent moralsk og hos efterkommer, men det er også en forretningsting. Altså, og godt nok koster det nogle penge at have en bæredygtighedsmand på, og det er jo et kæmpe apparat, og det er et stort apparat, der skal omstilles, og der er også tusindvis af leverandører, alle mulige ting, og de agerer med tusindvis af mennesker omkring det logistiske, ikke? Så det er nogle fuldtidsstillinger, ikke? Men det er også nogle salg af billetter. Altså, og lige om lidt, så går den bare ikke længere. Altså. Og det er den ting, vi har tænkt os at skubbe på med. Så vi har haft de her, snakket om de her festivaler, og også med nogle spillesteder. Og spillesteder og festivaler er to fuldstændig vidt forskellige ting i forhold til, hvad de kan. Ja. Og det var for noget CO2-aftryk, de har, fordi spillestederne, det ligger et sted. Festivalerne, de bygger et spillested en gang om året, ikke? Men selvfølgelig er der overlappende ting, men det, at man kan få dem alle sammen til at tage den her agenda på sig, det er ligesom, hvad skal man sige, det er vores hovedsigte, ikke? Ja, der er lige en, der har må jeg lige vide ind her, det er Mads, der siger, hvad med at høre Tesla, om de ikke vil reklamere lidt for deres solar roof panels og batterier til at køre Roskilde Festival. Så er man ude i sådan måske en partnerskabstanke der, ikke? Ja. Er det også noget, noget I tænker ind, altså sådan partnerskaber med andre aktører? Altså partnerskaber med andre aktører, og så snakker du Tesla, der er en, der spurgte om man kunne gøre det med Tesla. Ja. Altså helt sikkert, som jeg også nævnte den tidligere i salen, at jeg mødte ham der, den grønne møbel, ansat på en grøn møbelvirksomhed, hvor de lavede møbler af bæredygtige materialer, og hovedsageligt til kontor og sådan noget, ikke? Og vi kom til at snakke om, at jeg lavede det her til nogle festivaler, og så siger han, at de jo faktisk havde tænkt at lave en sådan festivalstol, lille tripod, som var enormt lem at bære, som var lavet af nogle bæredygtige materialer, hvor man kunne alle mulige ting, med den åbne øl, stille øl, måske kunne man lægge sin mobil, et eller andet. Sådan en multifunktionel ting. Og hvis man kan, hvis man kan få tre festivaler med til at markedsføre den her, eller forære den til publikum, eller hvad hedder det, sige, at det er en speciel pris til den her festival, så hjælper man helt specifikt nogle virksomheder, som har som deres mål at være bæredygtige, ikke? Ja. Eller som laver bæredygtige produktioner. Ikke? Ja. Og så kunne det måske holde liv i... Altså alene det, at der var 20 festivaler i Europa, der havde sagt, at vi vil gerne købe det her, det der produkt, det kunne holde liv i en hel virksomhed i flere år. Ikke? Ja. I stedet for, at man skal påvirke med virksomheder, som ikke er det, ved at presse. Det skal man selvfølgelig også gøre. Ja.
Men hvis de ser, at der lige pludselig er et meget stort salg af bæredygtige ting til festivaler, hvor der jo kommer altså x antal millioner på verdensplan til de her festivaler, hvor man både kan få solgt noget, og både kan få eksponeret sine produkter for alle de her mennesker her, ikke? Ja. Så vil folk løbe den vej, altså. Ja. Men der kræver bare en enighed omkring, at man, eller der er nogen, der går sammen med at gøre det. Der var en historie, men jeg kan ikke huske præcis, ja, det var Roskilde Festivalen, og så er der en ting, festival til, som hvor de har lavet sådan en container, hvor man puttede genbrugsplastik ind i en anden, og så kom der bestik ud i den anden ende. Okay. Det var virkelig en high-tech ting, ikke? Ja, ja. Og jeg kan ikke huske, hvordan historien var, om det var Roskilde Festival, han første eller andet, men i første omgang ville de ikke rigtig af, fordi de ville gerne have det som deres brand. Ja. Og så sagde producenten, at den går ikke. I bliver nødt til at sende den videre til næste festival, ja. Fordi det er ideen i det. Og så blev det så sådan, ikke? Ja. Og det kostede vel nogle penge at have stående, men det er et meget, meget fedt signal at have, at det plastik, vi nu ikke kan undgå, ja. Det ryger den der, og så bruger vi det sgu igen, ikke? Ja. Så det der med, at man godt kunne have for eksempel de der nogle Tesla-batterier, jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre endnu, men på et eller andet tidspunkt kan det lade sig gøre, i stedet for, at man bruger fossil energi til de der festivaler, som ligger ude på landet. Ikke? Mm-hmm. Og det er garanteret pisse dyrt at få det hen, og det skal først sættes, og man skal være sikker på driften og alt det der, og de er jo tunge af helvede til de batterier. Så når først man ligesom, hvis man får sådan til Danmark, så er det klart, at de skal på turné til alle de festivaler, så må de arbejde sammen om, at de sørger for, at det bliver pillet ned på det rigtige tidspunkt og sat op der, så det bliver brugt på så mange festivaler som muligt. For den der tanke med, at man arbejder sammen omkring det, og man genbruger ting, som kan bruges af andre, den skal bare være en selvfølgelighed, ikke? Og det taler alt det her andet også ind i, at det er ikke noget, vi skal... Det er ikke en kamp mod hinanden, det her. Det er en kamp... det er vores allesammens kamp mod en ting, som skal gå den rigtige vej. Ikke? Ja. Kan du komme et spadestik dybere i forhold til det her med hvad man som enkelt musiker selv kan gøre? Altså, du gør selv noget, Har du nogle andre konkrete eksempler, så man som musiker kan få noget inspiration, nogle idéer? Der ligger her, vi har lavet den her pamflet her, hvor der er hvad publikum kan gøre, og hvad artister ja. Kan gøre, ikke? Ja, og den, hvor er det i CO2-neutral musikregi, ja. Jeg lavede den? Ja. Og det er for eksempel, man kan køre elbiler, man kan lave shuttle service, og det er selvfølgelig noget, at... en festival skal sætte op, men altså, der er en eller anden form for transport fra station, eventuelt lufthavn, i biler, som elbiler, og at det ikke er de mest svine lastbiler, der kører, at man ikke kører i tomgang, at turen bliver planlagt, så man kører kortest mulig vej, at man tager toget, når man kan, at man lægger hotellet mellem koncert A, og B, så man ikke er ekstra, så der ikke er ekstra kilometer. At man neutraliserer den transport, som man så skal, eller ikke kan undgå. Og at man forsøger at få leverandøren til at gøre det samme. Exclusion zone, det forstår jeg faktisk ikke, hvad det betyder. Nå. Men det at man ikke, altså for eksempel det der med, hvis man, altså skal man spille en one-nighter i Rom, altså, ja. det er en super fed chance for en masse mennesker, og for nogen vil det være, altså der er mange folk, der spiller meget små koncerter, meget langt væk, altså, eller for eksempel jazz, eksperimentel jazz for eksempel, fordi de har et meget lille niche, og de har et lille publikum, så what to do, altså det er sgu et... Man kan sidde og sige, at man synes, det er vigtigt, men det er der rigtig mange andre erhvervsgrupper, der også kan sige det her. Ja. Så man bliver nødt til at adressere det. Ikke? Altså, ja, det er et åbent spørgsmål. Ja. Ja. Fordi uanset hvad, så sender det... Altså, man kan ikke
man kan ikke sige, at man tager det alvorligt, hvis man flyver til Rom og spiller for 12 mennesker. Altså, den går ikke. Nej. Også ligesom vi snakkede ind i salen før, det der med, at you gotta talk it like, walk it like you talk it, ikke? Altså, det nytter ikke noget, at man kommer med sine forblommede intentioner omkring, at vi synes, det er også forfærdeligt. Og så gør man det modsat. Altså. Og det er et stort problem for eksempel jazzfolket, ikke? Fordi de har den der lille publikumsting, ikke? Ja. Jeg ved ikke, hvad man kan gøre. Nej. Så det handler også om andre genre, også om, at man prøver at spille lokalt. Ja. Som muligt, ikke? Jo. Og for de store bands, rigtig store acts, der handler der lidt også om, at, også som vi snakkede inden før, at skal man lave én koncert i hvad hedder det, arena ude på Amager, hvor der kommer 80.000 mennesker fra hele landet, i stedet for at bandet tager rundt 10 steder, hvor folk kun skal køre maks 40 km, ikke? Ja. Altså, kan du sige noget om, hvad der er bedst af de to ting? Ja, transportmæssigt er det jo nok bedre, at man flytter lidt rundt, ikke? Jo. Men man skal selvfølgelig lave regnskabet, altså, fordi så er der så også 10 venues, som skal have forskellige ting og alt det der, ikke? Men, og det er også en af de ting, som vi hjælper, forsøger at hjælpe folk med, det er nemlig den information, for det er godt, at man har en fornemmelse af, at det der er bedre end det der, men det er ikke sikkert, det er rigtigt, når man kommer ned i tallene, ikke? Og det er sådan noget, der tager tid og ressourcer og crunche de der tal, hvad giver det egentlig mening? Altså, men det der med, at man også bare tænker lokalt koncerter, at man siger, jamen det er det godt, at jeg kan sætte 4 koncerter op i min egen kommune. Ja. Altså, jeg spiller ret meget i min egen kommune, jeg spiller ret meget i min det, hvor jeg boede. Jeg har boet i Svendborg i mange år og vokset op. Og det er fordi, at folk kender mig dernede. Ja. Og fordi jeg på det tidspunkt, jeg boede, gjorde et eller andet for, at folk vidste, hvem jeg var. Ja. Og det samme har jeg gjort i min egen kommune, fordi de lokale bladerne laver forskellige ting, også med det her. Så jeg kan godt... Jeg kan ikke leve af at spille i EDL Kommune, men jeg kan, hvis jeg fokuserer på, at det skal være en del af min indtægt, så er det klart, så min måde at række ud til lokalsamfundet på, og være i det på, vil vi ligesom sige, jamen, det kan da godt være, at det kaster job af sig her, og hvis jeg nu laver et job i kirken, jeg lige spillede i kirken, det ligger 150 meter fra, hvor jeg bor. Forsamlingshuset ligger 450 meter fra, hvor jeg bor, og der spiller jeg en gang hver andet år eller sådan noget, ikke? Ja. Ja. Og der er jo som regel udsolgt, ikke? Ja. Så det er der jo ikke noget galt i. Nej. Altså, og så kan jeg spille i nabokommunerne, ja. Og selvfølgelig spiller jeg resten af landet også. Ja. Det er klart, ellers kan det ikke hænge sammen. Nej. Men man kan godt køre mere ud af at spille i sit lokale område. Og faktisk synes det er fedt. Jeg synes, det er super fedt, at jeg kender en tredjedel af dem, der kommer. Ja. Altså, det er super fedt. Nu brugte du eksemplet med en koncert i Rom. For 12 tilskuere eller noget, ikke? Ja. Hvis du nu selv blev inviteret til Rom, kunne man forestille sig, at du så kunne sige, jamen det vil jeg selvfølgelig skide gerne, men jeg vil også... at I så sætter 3 andre jobs lokalt op til mig. Ja, det kunne for eksempel være en... ja. Altså, at man også appellerer til arrangørens hvad kan man sige, ansvar for ligesom at byde ind. Ja. At man ser det mere som et partnerskab på den måde. Sad jeg bare lige og tænkte på. Ja, ja. Altså, du snakker om at lave partnerskaber mellem arrangørerne, sådan, eller som vi snakkede før, om man skulle tage til Rom og spille. Ja. Hvis man så kan lave 3 andre koncerter i samme område, og på vejen hjem eventuelt, så hænger det lige pludselig mere bedre sammen. Ikke? Og det... jeg skulle spille en kirkekoncert op i Nordjylland her for ikke lang tid siden. Og så sagde jeg til dem, så bliver jeg nødt til at lave en anden koncert også. Okay. Det gjorde de så. Okay. Eller de lavede koncerten, men de har kontakt, de ved, hvem der har musik deroppe af, og så og vi havde 2 dage, vi kunne spille, og så fik vi lavet 2 koncerter, som lå deroppe af. Ja. Så gav det i hvert fald mere mening, end at bare spille en koncert, ikke? Ja. Så det er det er en meget fin måde at tænke på, ikke? For så bliver det jo, selvom det ikke bliver lokalt, men så bliver det lokalt på vej. Ja. Nogle lokale nedslagspunkter, ikke? Ja. Danmark er jo så lille, så det er ikke en kæmpe ting, men det er samtidig det der med, at man sender signal, om vi prøver at køre så kort
afstand som muligt. Ikke? Ja. Så det er noget, du praktiserer simpelthen, det her med at... Det, altså, ja, det gjorde jeg i hvert fald det, og det er jo... Det er jo igen, det er også udfordringer. Altså, det er jo de færreste orkester, der siger, vi gerne spille det og det og det, og det vil lave en turné, og de ligger bare på en snorlig række, ja, i geografisk perlerække, ikke? Fordi, ja, det er der nogen, der kan kræve, ja, og det er der nogen, der ikke kan. Nogen er gladere for at få et gig et eller andet sted. Ja. Mere end de kan diktere det, ikke? Det gælder stort set for alle i et eller andet niveau, ikke? Så netop det der med, at man fra arrangørside, har fokus på det. At man ligesom siger, jamen det vil gerne hjælpe med. Ja. I modarbejder ikke, at de spiller andre dage. I skal jo ikke spille i nabobyen, hvis I er et kæmpe. Nej. Men vi kender nogen, som ligger i en anden del af landet, eller et eller andet, som, hvor det kan give mening, eller et eller andet. Ikke? Ja. At man har de der, måske lige for at arrangere. I Canada, der havde man sådan nogle, der havde man lavet sådan nogle hjemmekoncert, man har sådan en hjemmekoncert hjemmeside, hvor de sætter koncerter op for folk. Og Canada er jo så sindssygt stort, ikke? Ja. Altså, så det er jo lige så bredt som USA, eller bredere, ikke? Ja. Ja. Men det var mere for musikernes skyld, virkelig. Men der lavede man netop en tur, som, så der overhovedet kunne hænge sammen økonomisk. Ja. At man lærer dem, så de... Og så var der ligesom en central booking-ting, som sagde, jamen, de her, de skal spille 30 hjemmekoncerter, og dem får det helt kan hænge sammen med transport. Ja. Og så lægger vi dem i en rækkefølge og i en geografisk indretning, ikke? Ja. Så det kan lade sig gøre. Ja. Altså, og det er klart, når det er større navne, og det der, så er der selvfølgelig nogle andre aspekter, men det er ikke altså utænkeligt. Altså, hvis man har fokus på, at man har det der med klimaet indover, og man ligesom har taget den til sig, så kan det selvfølgelig kan det lade sig gøre, ikke? Ja. Må jeg spørge om noget? Ja. Som er det der relativt konkrete, det der climate care, som du betaler. Ja. Altså, kan du prøve at forklare, hvad er det, du gør, når du har været ude og spille nogle jobs, og hvordan fungerer det? Ja, du spørger om det der climate care, som jeg neutraliserer min transport gennem. Ja, det er en af verdens ældste og største neutraliserings... organisationer, og de ligger som den øverste 10% i verden de får hvert år, det hedder B Corp. Jeg ved ikke, hvad det står for. Det står ikke for bæredygtighed, for det er engelsk. Men det er en organisation, som simpelthen måler og tjekker alle de her, den her slags organisationer på alle mulige parametre. Og det ligger de som nummer 2 i England og nummer 10 i verden. Jeg tjekker selvfølgelig, for ikke at blive fuldstændig til grin. Altså, det skal virkelig, virkelig være det, de siger der, ikke? Og you never know, men altså, som ligesom nogle af dem, der som entrerede med en eller anden russisk oligark, som havde lavet et CO2-projekt. Det vil sige, det skal man måske nok, så nok ikke, vel? Altså, hvis man mener noget, hvad det er. Men de har simpelthen kalkuleret, det er sådan en beregner, og så skriver man simpelthen, hvor mange kilometer man har kørt, hvor meget man har fløjet eventuelt. Og så trykker man på en knap, og så står der, hvad man skal betale. Og så de regner ud, at for de her penge kan de lave de her tiltag. De laver sætter solpaneler, vindmøller, de har et projekt med sådan nogle ovne i Afrika, som bruger enormt meget træ, og som sviner enormt meget, både for dem, der sidder og arbejder med det, men også at de skærer en masse træer ned for at bruge brænde i deres ovne. Det er på alle måder en dårlig idé. Men de arbejder også med enkeltsamfund. Det vil sige, at de også planter træer i samme område. Så folk ligesom har en motivation for ikke at klappe de der træer ned, og så får de her ovne, og så laver de også nogle brønde til noget vand, så det kan lade sig gøre at være det her sted. Men altså, så folk dernede passer på det. Det er jo ikke alt, der bliver fantastisk. Og det er ikke alt, og nogle ting går galt. Altså, sådan er det jo. Men de har en meget sådan helikopterperspektiv på det også, når de laver de her projekter her. Ikke? Det er ikke bare det er tit det der med, at man sammen planter en skov, og så går folk ud, nå, skide godt, der er noget brænde, og så går de hugger den ned, når de snart er vokset op. Ikke? Ja. Så man bliver nødt til at have den her ting på det. Men de er på det niveau, hvor de også entrerer med hele landet, altså hvor de er rådgiver på et helt lands CO2. Politik og kommer med råd og så videre og så videre, ikke? Men når du har været ude at spille, kan jeg sige, du har været på en lille turné og spille nogle jobs. Ja.
synes du, det er en stor del af de penge, du har tjent, du skal... Det er da rent pjat. Det er ingenting. Det er ingenting. Altså, der var jo i, jeg spillede i Austin for en del år siden, tror jeg betalt 120 kroner hver vej eller sådan noget. Det kan man godt. Ja. Og bil er ingen, jeg tror det er 2 øre per kilometer. Altså, når du kører 1000 kilometer, hvad er det så? Så er det 2 kroner. Det er sådan noget. Okay. Ja. Ja. Det kan man godt, ikke? Ja. Jens, jeg tænker på, at vi skal snart til at runde af her, ja. Op til frokosten. Jeg ved ikke, om der er nogen, der sidder derude, som kunne have nogle spørgsmål. Det kan man jo lige høre. Så, ja, så kan, spørgsmål. Så kan det i hvert fald skriv ind. Der er lige kommet endnu en kommentar til den her Tesla-ting. Altså rent faktisk har Tesla som virksomhed, skriver Claus Kjeld Hansen, aldrig brugt penge på reklamer. Elon Musk har været deres reklamepind med hans Twitter-konto og bemærkelsesværdige tiltag. Ja. Det er mere en kommentar. Ja, jamen det er også et meget godt eksempel på, at man ligesom, hvis man har en meget fast, konsekvent holdning af nogle ting, og man er stand til at gøre det, man siger, så er det den bedste. Altså, jeg så en gigantisk poster ind på vej ind, jeg kom ind fra Åboulevarden der, på Højde og Ågade der, ja. Hvor den anden bank, der skriver, at de giver billige lån til elbiler, og jeg tror, den var... Altså 5 gange 30 meter eller sådan noget, ikke? Okay, ja. Og det var bare sådan... Ah! Altså, skal det være så, så skal det satme også have noget bund i sig, ikke? Altså, og de tjener selvfølgelig stadigvæk penge på det, men de vil så gøre det lidt billigere, fordi de... Så kan man købe elbiler, som ikke i alle henseende er lykken for hvad som helst. Og det er ligesom bare det der... Og som jeg snakker ind i salen, det der greenwashing, det håber jeg virkelig er... Og man skal også kigge indad, man skal også sige, hvad er... Vil du gerne sælge til federe ud, eller vil du rent faktisk gøre noget? Og jeg håber, at det bliver sådan, at de der større firmaer, når der kommer sådan noget åbenlyst greenwashing, at de simpelthen får tomfingerne. Det er jo sket allerede mange steder, hvor man regner efter det. For eksempel, hvad hedder det, Dansk Økologisk Råd, de eftertjekkede 5 elselskaber, som havde grønne løsninger. Og det 4 af dem var det rent pis, altså. Okay. Og de troede med at anlægge sag mod dem, fordi de havde lagt de her information under frem og sagde, I kan bare komme an, vi har regnet igennem, det ændrer ingenting. Altså, det er præcis det samme. Ja. I får bare noget eksponering, og folk betaler nogle penge. Ja. Der kommer ingen vindmøller op på grund af det her. Så man skal være opmærksom, ikke? Jo. Jens, her til sidst. Hvis folk er blevet mere nysgerrige på CO2-neutral musik, og man ja. Gerne vil være med omkring det på en eller anden måde, ja. Ind til det, hvad skal man gøre? I første omgang må man gerne sende en mail til mig på jens@lysdal.com. Ja. jens@lysdal.com, fordi vi er ikke der, hvor vi har sat vores store hjemmeside op igen. Det er work in progress, men jeg er rigtig gerne i kontakt med... med alle, som synes, at det kunne være en interessant ting at stemple ind i, og som har nogle idéer eller nogle spørgsmål. Og vi lige øjeblikket er vi der, hvor vi skal finde ud af, hvad gør vi med det her corona? Fordi det er også det der med, at det er lidt problematisk at række ud til spillestedet og høre, hvad har jeg tænkt at gøre med bæredygtighed, hvis man ikke ved, om de eksisterer om et år, ikke? Ja. Men samtidig kan man sagtens lave noget forberedende arbejde. Men, ja. Så vi overvejer lige lidt, hvad vi gør, hvornår vi ligesom går ud med det, men vi findes, og vi er meget indstillet på at byde til bolde. Ja, det er godt. Mm. Har du mere, Jan? Nej. Nej, men så tak for ordene, Jens. Jamen lige meget. Og Jens Snabelag Lysdal. jens@lysdal.com. Skriv gerne, hvis I vil være med på vognen. Super. Tak for det. Godt. Tak for snakken.